I dag kommer vi med opgaver i forhold til facility management. Der skal køre et udbud på et fællessystem. Systemet skal erstatte en masse mindre løsninger, vi har i dag, og som egentlig skal være med til at understøtte en samlet løsning for vores ejendomsadministration. Så har vi en anden opgave, det er vores økonomisystem, ØS. Og det er jo ejerkredsen, der er ansvarlig for udbuddet, men altså det er en omsætning på omkring en samlet kontrakt på omkring 80 millioner, så det er en ret stor opgave. At vi i høj grad forsøger at forbedre os i forhold til kontraktstyring. Så hvis man skal samarbejde med en kommune, så er det altså vigtigt, at man sætter ind på den her øget kontraktstyring, og i fællesskab finder et godt niveau for, hvordan er det, vi sikrer, både at vi får den fornødne kvalitet, men også at vi sikrer et godt samarbejde mellem både leverandørerne og os. Så i Odense Kommune har vi arbejdet på én indgang, men også på nogle forholdsvis standardiserede processer, så alle ved, hvad de går ind til, og vi også ved, hvad kan vi stille af krav til vores leverandører. Det er den måde, som vi har set, at det er der, hvor vi kan udvikle os bedst. Det er simpelthen en dialog sammen med både med eksterne leverandører, men også med potentielle.